Hej alle sammen, og velkommen til min første What to Do video. I denne her video vil jeg vise jer, hvordan man fjerner DRM-beskyttelsen fra f.eks. TDC Play-filer, så man kan lægge det over på sin tablet eller sin mobil. Det første man skal gøre er at gå på Google. Så går du på TDC Play. Når du er herinde, går du over i højre hjørne og logger ind med dit brugernavn og din adgangskode. Når du er logget ind, så søger du på den sang eller det album, som du vil hente. Hvis det er hele albummet, du vil hente, så klikker du her, men husk, så bliver den hentet som en RAR-fil, og der skal du enten have vinder eller 7zip. Jeg lægger et link i description til, hvor du kan hente vinder. Men for nu, der henter vi bare en enkelt sang. Når sangen så er blevet hentet ned, så starter du dit DRM-fjernelsesprogram. Jeg bruger AudioYells One. Så går du op i Files, Add Files, vælger den fil, du vil have fjernet DRM-beskyttelsen fra, og trykker Start. Så går der nogle sekunder, og så starter den. Når programmet så er færdigt, så kan du høre den, ligesom hvis du havde CD'en. Tak fordi du så med. Husk at subscribe og like. Hej hej!